Hej med jer. Hej, hej. Velkommen til en ny vlog. Jeg kan ikke se jer. Vi kan ikke se noget, men vi håber, I kan se os. Solen den skinner i dag. Ja. Og vi er ved at få nøjerne af at sidde herhjemme. Så nu skal der ske lidt. Så vi gør et eller andet nu. Ja. Nu tager vi simpelthen igen. Vi køber ikke noget den her gang. Nej, nej, det gør vi ikke. Men jeg tror bare, vi kører hen og henter Naja og Frikker, så kører vi en tur til Blåvand. Vi vil se, hvad der er derovre i Blåvand i dag. Og i dag er det en helt speciel dag. Jeg ved ikke, om man kan se det på os. Men, vi to... Vi har fået en ny titel. Vi får en ny titel. Ja. Vi blev en farmor og farfar. Yes. Det blev vi lige klokken 23.23 i går. I går, ja. Ja, til en lille lækker pige. Så vi er mega glade. 07.05. Den her land er jo selvfølgelig ikke optaget i dag, vel? Nej, 7. maj. 7. maj. Ja. Der kom vores lille solstråle til verden. Men i de her tider kan vi jo ikke komme op og se hende. Nej. Så nu bliver vi nødt til at fejre det på en anden måde. Så det gør vi. Vi tager til stranden med noget picnic. Yes. Vi kører til stranden ud i det blå, fejrer, vi er blevet en farmor og farfar. Jeg håber ikke, det er koldt derovre i hvert fald ved stranden. Nej, det er det godt til. Ja, det er det godt. Hej Musse. Hej. Hej Frikkemus. Hej. Er I klar til at tage til Blåvand? Ja. Vi flytter hjemmefra. Flytter du hjemmefra? Ja, vi bliver i Blåvand. Altså, ja. Vi flytter til Blåvand. Nå, vi skal være væk en uge, eller hvad? Ja. Fedt, nej, mand. Nej, en måned. Altså, ja. En måned? Ja. Fedt. Altså sådan en god dag. Jeg er på. Nu går jagten ind på nogle sandwich. Ja, det tror jeg, vi så heller ikke var så svært. Nej. Men det var det åbenbart også. Men... jeg synes simpelthen, det er altid noget, det er svært. Det er det. Vi har kun drikkevarer med og tæp, og vi skal jo have noget frokost. Så vi skal ud og finde et eller andet sted, hvor vi kan købe noget at tage med. Første sted. Ja, nu må vi se, for det er lige pt. Der er skinner sol og halv, ikke? Nej, vi skal jo ned på stranden. Ja. Nu synes jeg heller ikke, det er strandvær mere. Nej. De sagde, jeg har badebukser på. Ja, du vil gerne have været ude at bade. Ja, det er helt sikkert. Det vil du rigtig gerne. Ja. Truck og bader aldrig anden vand, det er 35 grader. Det skal være minimum 30 grader, jeg er ikke ude i det vand. 35 grader. Altså ej, hopper du ikke ud? Nej, det gør jeg godt nok. Nej, der er du virkelig kylling. Ja. Ja. Nå, men vi må se, hvad vi kan få spise. Nu kører vi over Ribe, det er så en køn tur. Kan I se, solen skinner herude? Det er overskyet. Ja, det er mig over, stadigvæk overskyet. Jeg sidder stadigvæk med solbriller, men det er flere magt, jeg kan tage med. Du ser simpelthen solbriller og shorts på. Ja. Nej, vi er blevet spurgt, om du vil lave en lille hilsen til en pige på 11 år, der hedder Sara. Kan du ikke lige optage det, og så sender vi det? Jo. Vi får rigtig, rigtig mange, mange henvendelser vedrørende videohilsener. Og undskyld til dem, vi ikke lige får gjort det, men vi kæmper en kamp. Vi kan simpelthen ikke sende til alle. Det vælter ind med sådan nogle informationer. Vi vil gerne, men... ja. Det er lidt svært at nå, men en gang imellem, så plukker vi altså nogen ud, og så gør vi det. Og lige nu er vi ude at køre, og nu gør vi det. Hej Sara, stort tillykke med de 11 år. Jeg håber, du får en fantastisk fødselsdag, og tusind tak, fordi du følger med på min kanal. Moin! Så er vi landet i Blåvand. Der er blæsten vældig vind, den der ude på vest. Det er da godt at få shorts på, skal jeg da hilse at sige. Det er så godt, du har fået shorts på, skat. Men solen den skinner der i hvert fald. Jo. Nu går vi også en lille hyggelig bytur. Er det ikke bare dejligt at komme ind i en butik? Jo, så lige en tøjbutik. Så lige en tøjbutik, det er 100 år siden, jeg har været i. Jamen, det er 100 år siden, jeg har været i en tøjbutik. Ja, det føles som 100 år. Jeg tænkte, at en 33 kunne vist så godt større. De ser meget store ud til dig. Du kan vende over Sjælland, mand. Nej, jeg skal vel lige lade trucker tjekke de sko der, om de er gode nok. Du ved godt, det er truckers track. Så tag den af, Naja. Det er vel, prøv at se her. Trucker, lav lige din track. Er det ikke? Nå, der er slet ikke en ejer større, så behøver du ikke at tjekke den. Spiser du is, han? Det er nemlig sommer herovre i Blåvand. Ja, det kan få lige i den her krog her, hvor vi er fuldstændig i læ.
Jeg kan ikke forstå, hvorfor I kan tage så langt, at de har så lille is. Du har simpelthen bare skovlet din ind. Vi skal bare ned, det der is der. Det er ligesom en træstamme, den skal også bare ned på én gang. Man skal ikke sidde og nyde sådan en og bine over i 3-4 gange. Den skal bare, måske lige nappe over en enkelt gang og så ind med den. Sådan er det, han. Ja. Sådan er det om en is, den skal bare... Væk med den. Typisk dig. Ja. Det skal ikke tage så lang tid så lidt. Så kan du stå og vente på, at vi andre vi bliver færdige. Ja, det står og gør faktisk godt lige nu, ja. Skal vi videre? Pigerne, de sidder også bare og nyder deres iskat. Ja, ja. Man kan godt nyde tingene. Ja, ja. Det er ikke nødvendigt. Chokker, der var du lige heldig. Hvad har du lige fået? Hvad har fået? Hvad har du lige fået? Hvad har vi lige købt? Du har købt en gryde. Vi købte en gryde. Ja. Den var ligesom være til dig, ikke? Jo, jeg er den eneste, jeg kan finde på at lave mad, jo. Ja, du er så dygtig til det. Så nu er du mega glad? Ja, ja, det er jeg da. Fedt! Det her, det er køen til en hotdog. Trump er løb! Løb, løb, løb! Ej, han fik et bord. Ej, hvor nice! Der var jeg lige hurtigt. Der var du godt nok lige hurtigt, da. Hold da op, mand. Det er ikke hver dag, du er så hurtig. Nej. Nej. Ja. Nå, så kan vi spise vores hotdog her. Ja, sammen med alle mulige andre brød og madrester. Ja, det er faktisk lidt ulækkert. Nå, sådan det er jo. Vi fylder jo alle sammen, Hanne. Hvad fik vi på pomfritter? Så landede vi endelig på stranden. Nu er det bare op ad bakke. Trucker. Jeg får lige for alt det løg, alt det her pommes frites her at spise her. Det skal op til. Du burde faktisk løbe alt, hvad du kan deroppe af. Jamen, det gør jeg ikke. Så får du bare en fiber. Jeg får bare en fiber, så er det jo helt galt. Ja. Nej, nu skal vi gå stille og roligt op, og vi kommer til skade. Det er også ret hårdt. Ja, det er det faktisk. Fordi det er faktisk sand, man går i. Ja. Ej, nej, nej, nej. Prøv at se, hvor lækkert det var. Ja. Wow. Jeg har godt mærket, det er glat. Det er faktisk mega glat. Ja, mor passer på. Og trucker. Jeg kan jo ikke se, hvad jeg filmer. Du ligger og tager sol med jakke på. Ja. Hvad? Ja, det er jo ingen varme, vel? Nej. Jeg tænker ikke, der er nogen, der giver at høre de synge. Du ved godt, jeg øver, skat. Ja, men det kan du så ikke øve, når du er selv. Nej. Baby, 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 juhu! Det her, det er da hyggeligt. Hvad skal det? Det er dejligt. Så forlader vi stranden. Der ligger sådan en campingplads heroppe, den går vi lige op og kigger på. Det var lidt is. Og det var altså lidt koldt nede i stranden. Det skulle vi have lagt. Her var det bedre. Ej, her er det faktisk mega lækkert. Ja. Nej. Du kunne bare have lagt dig til midt på stien. Ja, det skulle vi. Ja. Øv. Den er ikke gammel, er den? Den er 12 uger. Nå. Vi mødte lige en lille hundevalp. Hvad er det for en ras? Det er en tibetansk spaniel. Okay. Den var 70 gram, da den blev født. Ja. Nå, hvor du fin. Ej, hvor den sød den er. Wow. Har du fundet en ven, Frikke? Er der ikke strøm i det hegn der? Prøv lige at mærke, om der er strøm på i hegnen. Nej. Nå. Nej, du jakker bare op. Pas på dine fingre, ikke? Det er fint med flad hånd. Du skal ikke give en med knytnæve dig i hvert fald, så har du ingen hænder med.
Ej, lad være med at sige det. Jeg er en glad lille cowboy fra Texas prærieland. Hey, trucker cowboy. Jeg synes ikke, du lyster på cowboy. Trucker cowboy. Så har vi sammen også været lidt på camping. Ja, vi er bare camping. Lige det inde et lille kort øjeblik. Ja, det var meget hyggeligt. Ja. Det var fedt at se, at der begyndte at åbne lidt op, og folk er begyndt at komme ud. Ja, det mangler vi også snart. Vi mangler det bare sådan. Men, nu er det slut. Nu skal vi ud. Nu skal vi til Vojens igen. Nu skal mig ind til Frikke. Yes. Så nu vil vi sige farvel. Ja. Vi ses. Vi ses. Vi ses, Musa. Ej. Åh. Oh, oh. Ej. Ups. Frikke, det var da ikke godt, det der. Hva? Her Frikke. Ej, du ser, hvor meget den smadrer sig. Ej, blev den smadret? Ja, på det der. Det er Frikkes. Ja. Lige på hjørnet. Ja. Oh my god. De er helt hype. Vi ses. Så er vi kommet hjem. Så er vi hjemme igen. De varme veder er lavet. Vi skal have varme veder. Jeg har købt 24 varme veder, fordi jeg tænkte jo, Max og Naja også skulle have nogen. Men nu er det kun os to, der skal. Så vi er rigeligt med veder. Så vi skal da godt nok spise mange veder, skat. Mm. Nå, men så vil vi bare sige tak. Ja, så har vi jo så lige fået en fredag til at gå igen. Men tak fordi I så med i den her blog. Ha' det rigtig godt. Og følge ordentligt, selv om vores mor og far. Nu har vi ikke nej til at afslutte det her, jo. Nej, så må vi selv gøre det. Og vi gør det kort. Ja. I dag gør vi det kort. Og følge ordentligt. Og følge ordentligt. Nå. Tak fordi I så med. Hej. Ja.